Svend Lund, ja. Lige inden det begynder at lyne og tårten alt for meget her. Sejr over Trifid, er det fortjent? Ja, det er fortjent. Men det holder hårdt. Kan du uddybe det? Jamen altså... Nu skal man passe på, hvad man siger, men de var sgu noget bedre, end jeg havde regnet med. Vi kan ikke rigtig få sat pres ind på dem. De tør godt at spille hele tiden. Det må vi tage hatten af for. Jeg synes dog, at vi giver ikke alt for meget væk. Det er sådan lidt skud for distancen igen. Bill har også en god redning. Jeg vil sige, når jeg gør den her kamp op, så vil jeg i hvert fald helt sikkert rose dem for de første 45, måske 50 minutter. Men efter det, så synes jeg også lige så stille, at det kan godt være, at de stadigvæk har nogle facetter med tid på bolden. Men det er format, der laver de største chancer. De skaber også nogen, hvor de egentlig burde score. Ja. Men det gør vi i den grad også. Overligger og flere cutbacks. Men alligevel så bliver det lidt hektisk til sidst. Det skriver lige de sidste 10 minutter. Ja, men det er da bare, hvor man tænker, at nu skal vi lige have den dræbt på en omstilling, og så får vi den ikke gjort. Altså, det er jo lidt panik til sidst. Men ikke sådan kæmpe chancer, de har til sidst. De skyder uden for feltet. Altså, det er en god redning, han tager. Man, det er jo ikke sådan en 100% chance. Jeg har roser til Mads Rud, Okan og Mikkel P. Hvordan har du ellers nogle plusser i bogen i dag? Jamen, vi må godt drille P lidt. P spiller ikke alt for godt i dag. Jo, han spiller også godt. De spiller godt alle tre. Det gør de, men jeg synes også, at Hesel igen, Jakob. Faktisk også Andreas, den kommer ind. Der er god ved at være bund i de unge drenge. Det er dejligt. Dejligt. Klokken tak.